Ringsted var UNICEF-by i 2016. Igennem året var der et helt særligt fokus på landet Myanmar, der ligger i Sydøstasien. Der var et særligt fokus på vand, sanitet, hygiejne og naturligvis FN's børnekonvention. Den 27. januar 2016 blev UNICEF byåret for alvor sat i gang. Skoler og dagtilbud festliggjorde dagen, og det blev startskuddet på et år fyldt med kreativitet, arrangementer og masser af læring. Allerede fra den første dag var det meget tydeligt, at børn og unge i Ringsted, de er interesserede i at gøre en forskel. Overalt blev der taget godt imod UNICEF By-projektet, og alle var klar til at være en del af det. For et år siden, der sad jeg her i byrådssalen og opfordrede jer alle sammen til at gøre en ekstra indsats i forbindelse med vores projekt om at være UNICEF By 2016. Jeg havde lige fået det her armbånd, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og opleve, hvad alle I vil gøre i forbindelse med projektet. Og jeg må bare sige, at jeg har været meget imponeret i det år, der er gået. Alle har gjort en stor indsats. Elever, forældre, medarbejdere på skoler og dagtilbud. Alle sammen har I været med til at gøre en indsats, sådan som vi nu kan sige, at vi nåede det, vi ville. Når jeg har været rundt og besøger, så har jeg kunnet mærke, at I har lært rigtig meget. I har lært meget om børnekonventionen. I har lært om børns rettigheder. Og så må vi jo også bare sige, at vi er kommet i mål med det økonomiske målsætning i projektet. Vi har samlet mere end 1 million kroner sammen til børnene i Myanmar. Det er rigtig flot gået. Det skal I alle sammen have rigtig meget tak for. Igennem året har UNICEF By-ambassadørerne gjort en helt særlig indsats for at sprede kendskabet til UNICEFs arbejde og til vores UNICEF By-projekt. De har løftet opgaven rigtig flot. Den 14. april 2016 trak børn og unge i arbejdstøjet. Aldrig før har Ringsted været så fin som efter deres affaldsindsamling. I juni måned blev der holdt Ringsted Børnefestival for allerførste gang. Det blev en dag med fantastisk vejr, fantastisk underholdning, masser af sjove forlystelser og ikke mindst tusindvis af glade mennesker. Og I kan godt glæde jer, for den 10. juni 2017 er der Ringsted Børnefestival igen. En tidlig morgen i juni havde Ringsted besøg af Andrew. Andrew kommer fra New Zealand og er i gang med at flyve hele verden rundt for at sætte fokus på børns rettigheder og børns ret til at drømme. Den 8. september var det FN's internationale læsedag. I Ringsted blev det fejret med maner.
I Ringsted Kongresscenter havde vi besøg af Sofie Østergaard fra DR Ultra og Anne Mette fra UNICEF. 920 børn slog 2 rekorder. Først dansede de sammen, og senere læste de alle i kor. Begge dele kommer i børnenes rekordbog. Samtidig lancerede UNICEF materialet Sofie finder guld i Myanmar. Den 14. oktober blev der afholdt moveathon overalt i Ringsted. På skoler og i daginstitutioner blev der løbet, hinket, shippet og lavet konkurrencer. Alt sammen til fordel for UNICEF. Det var helt sikkert en rigtig god dag, og der blev samlet en stor pose penge ind til UNICEF og børnene i Myanmar. Ringsted Kommune har stået sammen om projekt UNICEF By. Det kan vi godt være stolte af. Der har virkelig været gang i kreativiteten i Ringsted i 2016. Overalt på skoler og i dagtilbud er der afholdt skolefester, forældrekaffe og så videre. Alt sammen for at sætte fokus på UNICEFs arbejde, på landet Myanmar, børnekonventionen og på at skaffe de midler, der skal til for at skaffe rent drikkevand og bedre sanitære forhold på 50 skoler i Myanmar.
Den 24. november blev Ringsted Teknologifestival afholdt for allerførste gang. Det blev en rigtig sjov dag i Ringsted Kongresscenter, hvor børn og unge kunne lege, lære og være nysgerrige på alle de teknologier, der anvendes i skoler og dagtilbud. Så er vi fremme ved et sted, hvor vi skal holde foredrag. Jeg snakker sammen med Luko. Det er 400 smølfolk, der kommer. Men selvom 2016 er slut, er det ikke slut med UNICEF. Dagmarskolen og Vigersted Skole arbejder i denne tid på at få certifikatet som rettighedsskole, så her vil der helt sikkert blive arbejdet videre med fokus på børnekonventionen. Nytårsaften bragte en glædelig nyhed til Ringsted. Millionen var nået, målet var nået. Det var tid til at fejre. Og nu, hvor stafetten er givet videre til Ballerup, sender vi en varm tak til børn, unge, forældre og alle andre, der har været en del af UNICEF By 2016.